Du og jeg skal på en lille herretur. Vi skal til Island. Vi skal op og fiske vild laks. Tillykke med det, Frank. Nej. Det skal du lige høre. Han påstår, at vi to skal skilles. Rigtig god fest. Jeg har begyndt at tænke på, hvad jeg sådan skal bruge mit liv til. Må jeg lige stoppe dig, inden du begynder på et eller andet, jeg er ret interesseret i. Vi skal til Island i morgen. Tur der købt for. Ja. Det kan ikke være noget andet tidspunkt nogensinde end i morgen. Nu skal du holde fast. Nu skal hun på is. Hvad skal hun? Nu skal på is. Efterlad hende derhjemme. Det er det eneste rigtige. Det kan du godt til at høre, når du tænker lidt op. Du skal ikke begynde at tørne af på mig det her. Det er lige så simpelthen sammen. Jeg vil gerne have sådan en mand, der begærer mig. Skal han have en krammer? Hva? Skal han have en krammer, Musa? Hvorfor skulle jeg dumme mig? Han er faktisk ikke op i hånden. Jeg synes, jeg ikke sidder og peger fingre med den der mere pænisk plan. Den virker ikke helt vildt. Hvad tænker du, Christian? Han er væk i kort øjeblik, og så er ens kone som en værv. Altså, det er simpelthen ikke rimeligt. Jeg er et simpelt menneske, som også er i problemer, Frank. Jeg har også forsvundet 250 forskulder. Når det er så sagt, så vil jeg sige, at jeg tror faktisk, at vi er ved at være nået bunden, Frank. Og nu kan det kun gå fremad. Hold det der lår på den der, det er Kasper. Hvorfor har han haft en tandbørste op i nulsen? Ja, det er altså også underligt.